Ja, det kan godt være derfor. Ja, det gør det. Jørgen har altid så travlt, så det er ondt, hvor han også kan nå at være med i politik. Ja, der er nok bekæmpet det der. Det er også en lækkert kamera, ikke? Jamen, den har det med at være så løs, når den tager bølger. Ja. Hvad laver du? Jeg tager billeder med knæ, ikke også, så jeg kan se, hvordan det ændrer sig, så er det for løst. Nå. Har du prøvet de forskellige funktioner? Jeg har prøvet at tage min telefon til det. Ja. Hvad var der i den? Det ved jeg ikke. Ja. Poser eller noget. Nå, det er så strømper. Nu går det hele tiden. Det er altså været skid. Helt ærligt. Ej, det var helt vildt. Ja, det kan genkende. Det ved jeg, at Moses har været der. Og det kan da godt være. At bilen, han gør der helt amok. Mm. Er det der viskast, de kan lugte for at have den? Det ved jeg ikke. Nå, kan vi komme ind til den? Det ved ikke mere. Jo, fint. Ej, han er helt vildt. Ja. Piden for helvede. Altså, gerne op.